velkommen. Mange tak. Ja. Jeg hedder Jørgen, Thorup. Jeg hedder Esther. Hej Esther. Tak fordi jeg måtte komme hjem til dig. Ja, men det er da nok også, vi kommer til. Ja. Tak. Så jeg må gå min vej. Stille siger jeg. Hej med dig. Og vi ser lul. Du gav det kæmpe. Jeg vil huske til at signe. Da du lå ved lange linje. Din store oceanliner. Nå men, alting har en ende. Og en vanlig. Gør alt, hvad I har lyst til. Jeg er så stolt over det, så det, jeg synes, det er fantastisk. Det skal bare ud. Ja. Så, ja, det skal bare ud. Så kigger vi lige over til min telefon, så kigger vi til din bagefter. Ja. Hvem skal vi kigge til? Først på min, den, lige den der, den til højre. Ja. Velbekomme. Jeg håber, I har nydt det. Ja, det er helt sikkert. Det kommer bare, jeg er sikker på, jeg har. Jamen, det vil jeg sige. Ja, du ved godt, jeg skal være på min bag. Ja, jamen, det er det, jeg siger. Og ved du hvad, hvis sådan. Du har også din egen telefon, skal du lige? Ja, ja. Jamen, skal vi lige have et med alle? Skal vi have det? Ja.